Her kan man så se mig og Claus Falkov i gang med at skære rytte noget grej og sætte noget nyt på her. Claus han står over i venstre side, og jeg tager fat i min stang, som er nederst på rækken med en flasher og en stiv i. Jeg får den udløst her og kører rækken op samtidig, så mens flasheren går op igennem vandet stille og roligt her. Jeg kommer op til første stakkerklemmen, så hjulet er lidt ind. Tager stakkerklemmen af. Og tager lidt længere lige ind, alt imens den går op igennem vandet her. Og så kommer rækken en lille smule højere op igen. Og da jeg så skal til at tage fat i stangen, så sker det. Hvad fanden? Jeg har hugget fisken op i over vandoverfladen. Den er hugget helt op i tårmen. Og nu skal jeg ellers love dig for, at den tager lige af i et ordentligt udløb der. Lidt af en oplevelse at få et hug på en 10 kilos, mens du står med stangen i hånden. Det er vel det, som vi alle sammen vi drømmer om. Og så kan fighten lige stille og roligt gå i gang. Det er Claus, der får lov til at fight fisken her, lige efter de første fra hiv. Oh.